vi hurtigere på skole. Okay. Jeg starter med at tegne et koordinatsystem, hvor jeg tegner en retvinklet trekant i, og et vindue. Så tegner jeg en enhedscirkel. Godt. Og så sætter jeg en lille trekant ind her, og så har vi en mellemtrekant. Og ved den lille trekant, som vi også har hernede, der ved vi, at på en enhedscirkel, der er radius 1, så der er den her 1, og den her, der ligger hen her, det er cosinus til v, og den her er så sinus til v. Så har vi en mellemtrekant, som er den blå, der ligger der. Der har vi tangens til v, og vi har 1. Så har vi den store trekant, hvor vi har her har vi en hypotenuse, og vi har der en hovedliggende katete, og vi har her en modstående. Og det vi så gør for at først at bevise sinus til v, det er, at vi finder en skaleringsfaktor. Det gør vi mellem den lille trekant og den store trekant. Vi bruger i den lille trekant tallet 1 for den lille trekants hypotenuse, da det er det tal, vi kender. Så vores skaleringsfaktor kommer til at se ud som K er lige med hypotenusen delt med 1, hvilket er lige med hypotenusen. Det vi så gør er, at vi finder den modstående katete, så vi siger, modstående er lige med sinus til v, da det er det, den modstående hedder en lille trekant, og gange vores skaleringsfaktor. For så at isolere sinus til v, så dividerer vi med hypotenusen på begge sider, så det bliver sinus til v er lige med modstående katete delt med hypotenusen. Og så har vi beviset for vores første formel. Ja, så skal vi finde den hovedliggende katete i den store trekant, og det er så den hovedliggende er lige med cosinus til v gange hypotenusen, fordi at vores skaleringsfaktor er stadigvæk hypotenusen. Og så skal jeg så isolere cosinus til v, og det gør jeg så ved at dividere med hypotenusen på begge sider, så den kommer til at hedde cosinus til v er lige med den hovedliggende katete divideret med hypotenusen. Og så for at bevise vores sidste formel, der finder vi en ny skaleringsfaktor, der vi her skal bruge den mellemste og den store trekant. I den mellemste trekant kender vi kun tal 1, så vores skaleringsfaktor kommer til at være lige med hovedliggende delt med 1, så den kommer til at være plus. Og det vi så gør for at finde vores modstående katete over i den store trekant igen, det er, at vi siger modstående er lige med tangens til v gange vores skaleringsfaktor. Og så isolerer vi igen tangens til v ved at dele med hovedliggende katete på begge sider. Så det kommer til at være tangens til v er lige med modstående delt med hovedliggende katete. Og ja, så har vi beviset for nummer 3.